Alors, crois pas. Fuck ja, yeah, mand. Hvad skal du poppe med? Oh, det er aller, det er mindre nøje. Nej. Nej, det er bare. Det er der mulighed. Skal jeg se på TV? You see that, nigga? Jeg har kamera til næsten 30.000. Det er en sæden, grønne lynch og... Har du det ikke dårligt over det? Nej, det har jeg ikke. Nej, det har jeg ikke den samme overhej, som du har. Det er godt nok mange andre ting, som jeg ikke kan få. Nej, det har jeg ikke dårligt over. Jeg har også stoffer i bog. Jeg har også det mange gange. Ja, ja. Og vi er sådan vant til at håndtere. Jeg køber heller ikke, jo. Jeg er også meget varm, og så er jeg ikke så. Fan, jeg kan godt mærke det lidt. Fan, det går nok. Nu er vi oppe på natten. Jeg er 2.000 i gengæld. Hvor er de der? Er det noget i Twitter, eller hvad? Hvad er det her? Ja. Det er, vi laver sådan set på kur normalt. Men det er bare sådan en for sjov udfordring til os selv. Og videoen, det er bare... For at vise, for at have det. For at blære os med. For at score piger med. Ja. For at tjene penge på. For at blive kendt på. Det her, for det at, der er nogen, han laver noget. For gratis stoffer. Gratis stoffer. Gratis velour. Gratis t-shirts. Gratis garn, så vi kan strikke vores egne ting. Og så er det egentlig bare... Den så gør vi det egentlig mest, fordi vi keder os. Det er dumme ud. It was at this moment that Gavin knew. He fucked up. Hvad laver du? Kør. Det
jeg nu er i vaffelrummet.